Det er rengøringsekspert Louise Grønhøj. I dag der vil jeg give dig et lavpraktisk rengøringsfif i forhold til, hvordan du kan komme ind og gøre rent ind i alle kroger og kanter. Jeg ved ikke, om du kender situationen, hvor du rengør med din klud, men du føler ikke rigtigt, at du kommer ind i krogene. Jeg har sådan en helt lille lavpraktisk tip. Jeg bruger simpelthen en kniv eller en lidt spids genstand, selvfølgelig ikke noget, der kan rise, men en spids genstand, folder kluden der omkring, og så kan jeg let køre rundt og få alting med op. Det var det lille rengøringsfif, jeg havde for i dag. Ha' det godt. Hej hej!